jeg sidder Peter her. Jeg vil lige vise jer lidt rundt i huset. Jeg vil gøre det, jeg ligner lort. Jeg er lige stået op. Og så kan I se, hvordan vi skal lave til dagen. Det er så vores hus. Som der måske skal være computeraften i. Går vi lige ind i køkkenet, hvor Mortis står og er i gang med morgenkaffen. Til os alle tre, det var sgu da fornemt. Godmorgen, kontinue. Fuck, hvor den nørdet det her. Jeg synes lige, jeg skal prøve. Og for at være sjov. Så går vi ned her, hvor vi har legnet vores stol op med pladerne. Man kan ind og tilbage. TV'et, min computerskærm, Bars computer. Det er alle vores sofaer. Så vi har plads til i hvert fald. Jeg tror vi kan, hvis vi havde bord nok, kunne vi få plads til mange folk her. Jeg skal lige vise mit lager. Jeg har gjort klar til Frederik og jeg, eller Mortis og jeg. Han hedder så Frederik. Red Bull og sodavand. 3 gange sodavand, så Red Bull. Og så en masse chips. Så kører vi. Og det er jo så vores barrum, hvis ikke lige fik set det før. Og jeps, der er mange Morgan der. Det var en god tirsdag. God tirsdag, ja. Og det kan man næsten ikke lige se, men der er i hvert fald alle leftovers fra festerne. Vi kan gå og hilse på Kronos, som også med i gælden. Jeg tror, han har tøj på. Fyr, har du tøj på? Der var han. Goddag, Uge. Jeg synes, det er pisse nørdet det her, men nu skal vi se vores hus.